Jeg hedder Lasse Mølgaard. Jeg er 27 år, og jeg håber på at komme med til vinter-OL i langrend. Lige nu er jeg i Tignes i Frankrig, hvor jeg er på gletsjersamling sammen med Team Grenoble. Tignes er nok mest kendt for at være et alpinsted, men her om efteråret der er en 4 km rundstræk, som vi lige vil køre omgang på her på gletsjeren. Det foregår typisk sådan, at vi om morgenen kører på ski her på gletsjeren i 3 km højde. Så tager vi ned, hviler et par timer og spiser frokost, og så er vi ude på rulleski om eftermiddagen. Se, jeg er oppe i 3 km højde og løb på ski, og det er super hårdt. Der er næsten ikke noget ilt i luften i sammenligning ned til havniveau, og det gør så, at man kører relativt roligt heroppe, og så må man køre intervaller og så videre om eftermiddagen. Så I kan høre, jeg kører ikke engang særlig stærkt ned, og jeg er super forpustet, så det er rigtig hårdt.